Ja, så vil jeg godt lige præsentere min rugemaskine. I hvert fald et forsøg på at lave en. Og ja, hvis vi lige kigger på den sådan som det er, så er det jo en termoboks af noget styrofoam, flamingo-agtigt materiale. Og vi skal gå lidt tættere på, så har vi jo sat en rude. Det her tilfælde bare et stykke plexiglas, som er tapet her. Det er selvfølgelig lavet en smule større end det hul, der er skåret, og så er det tapet fast, og så er det yderligere forstærket med silikone nedenunder. Og så er der sådan lidt elektronik til. Der er et hygrometer og termometer, og jeg kører i Fahrenheit her på det her, fordi det er så nemt, fordi det er sådan lige omkring 100, vi skal ligge, og den ligger så og svinger sådan imellem knap 98,1 eller andet og 100,1, og det svarer jo så til, at den er på vej ned på omkring 37 grader. Nu er det ideale, det skulle jo ligge på 37,8, og termostaten, som vi har her, den tænder så nu, og den tænder så ved 37 grader, og så slukker den igen ved 38, og det passer altså sådan, når jeg måler derinde med den varmeophobning, der er i æggene, så det passer faktisk med, at vi ligger omkring idealtemperaturen det meste af tiden. Hvis vi så kigger indenfor, altså vi kan se her, vi kan lige se, inden vi kigger indenfor, så kan vi se her, ligger på omkring den måler 68% i fugtighed, og det har nok været den største udfordring. Det er, at enten så har jeg lidt for lidt fugtighed, eller så lidt for meget. Så håber jeg bare på, at gennemsnittet det passer, så vi regulerer lidt på det hver dag. Hvis vi kigger ned i det indre, vi åbner en gang her, og tager lige strømmen fra til noget af teknikken herinde. Jamen, så kan vi se, at der herinde, der sidder der en ventilator, der sidder faktisk to, sidder diagonalt. Og jamen, det er jo bare for en computer, noget der er blevet til overs, og det kører på 12 volt, og der er så en adapter til det. Og indeni her, der har vi så en 40 watts pære. Der er lige lavet sådan lidt alufolie her på siden, og en alubakke nedunder for lige at sikre, at vi ikke får brand i det. Og ja, så har vi så alle hovedpersonerne dernede. Mellem dem, der ligger så følere til, man kan se, følere til termostaten, og følere til hygrometeret, og følere til det ekstra termometer, jeg har som reference. Og jeg har jo ikke nogen vendingsmekanisme, så det ligger sådan set bare nede i det, der skal være klækkebakken. Og hvis man sådan lige kigger og ser, så står den her bakke jo ikke bare nede på bunden, den står jo på en rist, og det er for at sikre, at der er fri luft hele vejen rundt om de her æg. Og der er 21 æg, og æggene, når jeg selv vender dem, så er æggene jo forsynet med et kryds, så jeg hele tiden kan huske, hvad vej de skal vende, når jeg vender dem. Og jeg vender dem 3 gange om dagen, når jeg står op, når jeg kommer hjem fra arbejde, og inden jeg går i seng. Eller 3 gange i døgnet. Så vi har lyst, og der er i hvert fald liv i dem. Og så er det jo bare at håbe på, at der bliver ved med at være det. Og der kommer noget ud af det. Jeg kan sige, at udgiften til sådan en sag som den her, den er cirka 300 kroner, fordi jeg ikke havde en termostat, og fordi jeg var nødt til at købe et hygrometer. Så cirka 1.500 kroner per del her.
Det her, det burde jo nok være monteret op i en boks. Det bliver det også nu her, når jeg har konstateret, at der kommer kyllinger ud af det. Så skal det laves lidt mere smart. Men det her, det er et forsøg. Der er investeret 100 kroner i æg. Jeg har købt nogle befrugtede æg hos en lokal avler, og så prøver vi at se, hvad der kommer ud af det. Det var lidt om, hvordan jeg har forsøgt mig her. Og jeg vender selvfølgelig tilbage med resultater af rugningen.